Ja, hej YouTube. Som I kan se, snitter vi med en sjov maskine. Fokuseret. Om jeg så lige må have lov at sige, og nu skal jeg finde dem, en stille den her sang. Jeg kører 4 i timen. YouTube synes I godt det er dejligt, sådan det er snart jul. Jeg tror sgu ikke, der er mange, der synes. Jeg synes sgu nu det er dejligt. Jeg synes sgu altid, det er ikke. Hold da kæft med at købe det 9-10. Ja, så skulle du nok have skruet tiden, eller fart ned til det var det, jeg sagde til. Men det har jeg gjort, men den springer alligevel ikke noget over. Jamen det gør den i tidspunkt. Jeg ved heller ikke, hvorfor den gør det. Man kan da næsten ikke sidde inde i en traktor, når man gør det her. Det er derfor, jeg satte den til 3 km i timen. Min den gør 10, når jeg beslutter. 10, det er fandme andet. Men den siger ikke noget. 3 km i timen, så skal jeg sgu heller ikke smide. Hvad er der kommet der noget i? Ja. Bomber, det er sgu da det vigtigste. Ja, det er kommet til at tage sin tid, det her. Hvilke part er det, vi lige i gang med? Er det ikke 5'eren? Nå, det er til. Jo, part 5 er vi i gang med nu. Vi ved ikke lige helt, hvad part 6 den kommer til at handle om. Nogenlunde det samme. Ja, nok bare ikke lige med dem her. Tror jeg, det bliver sådan. Ja, det skal i hvert fald en mindre om. Det tager lang tid, 3 km i timen. Nu skal sgu ikke grine noget, det er en faktisk perfektionist arbejde, det her. Jeg vil ikke vide, hvordan det går for mig. Nej, det er sgu ikke vist. Jeg kører slinge rundt og... Hvorfor pænt? Du skal jo nærmest køre helt op i majsen, for at lade det stige. Jeg har nok haft en traktor lidt til det her. Det kæft, man vil bare på siden lige allerede. Hvorfor lægger jeg? Hvorfor lægger jeg? Det skal du ikke gøre. Nej, det er bare, når jeg kører hurtigere lige der, ikke? Nå? Du kører sgu da ikke særlig hurtigt med mig. Jeg kan jo ligesom se dig. Prøv lige at se en med 4 km i timen, hvor han kører. Perfekt. Nå, så skal man køre ind i majsen her. Yep. Kan du ikke prøve at køre næste gang, eller jeg kan gøre, så kører jeg lige midt igennem, midt ned marken. Lige midt. Så kan vi sætte fri for at køre ind i majsen. Ja, men jeg kører bare ind i majsen. Og så bagefter drejer jeg, og så har jeg lige et lille stykke til at stå i, og tager det bagefter, så igen og igen og igen. Per og vognen, de holder her, hvor det var vi startede. Ja. Nej, jeg kører lige ned i midten af meget, som siger. Men jeg læser først lige. Og så lige den næste vejspunkt.
Hold da kæft, eller ja. Det er kæft, det tager lang tid at læse ind. Ja, man skal bare sådan holde helt op ad vognen. Ja. Det skal man så ikke engang, man skal bare gå ned. Det skal man så åbne. Jo, det skal man så. Det er noget af et omskab projekt. Og jeg tager lige med, der skal man. Ja, det må jo nok være sådan cirka her. Det er lige der, hvor jeg med i den. Så det Vi tager snart normale snit og kører ud med. Nej. Nej, så kan du køre det der, så tager jeg den normale snit og. Jamen, fanden skal vi så køre fra før? Der var highworker på. Der var highworker på. Nå, så er det fuld om lidt. Så kan jeg lige se, når vi tager mig af. Hvis vi kan finde ud af det. Ja, du skal bare bakke helt op i vandet. Man skal. Nej. Jo. Så kan vi godt give den noget gas, ikke? Hvis du er slukket. Ja, det har jeg. Men det er jo godt give den noget gas. Prøv at se, hvor flot det er, det bliver okay. Ja, det er det. Vi har lov at holde vognen egentlig. Ja, lige dernede. Ja, der. Kan du se den, Pia? Ja. Hvordan er der jo nogle minivogne, vi kører med? Jamen, det er ikke andre vogne, der kan... De kan ikke... nå andre vogne. Skal man gøre noget for den der ting, den drejer? Ja, du skal bare trykke ud. Nej. Så skal lige over på den anden side holde. Det der, det går aldrig godt, det ved jeg godt. Men jeg tror, den smitter over i de snitterne, den altid gør. Eller er den egentlig over i nu, tænker jeg på, eller er det bare spild det her laverne? Det er heller jo nok over i. Vi skal lige holde foran en vogn. Er det bare mig, eller snitter du det bare pilhamrende skævt? Det var dig. Jeg vil ikke sige noget til ham. Det hørte jeg godt. Nå, YouTube. Det er jeg faktisk ikke glad. Jeg er særlig glad for, at I skal så se, at jeg ikke kan finde ud af det her. Fuck, men du kiler i helvede til hende nu. Det gider da ikke lade sig af. Jamen, så er det jo nok fordi bagvognen er fuld. Jamen, det er forvognen. Ja, jamen, så er den nok fuld. Nej, det er den ikke, for der er ikke noget i den. Du skal også bare kæle op af den. Det kan jeg sgu ikke noget af. Nej, det vidste jeg bare ikke. Ja. Jo, fik vi det ud af det? Nå, vi ses YouTube. Jeg tror, at videoen er ved at blive lidt for lang.